Herre M. og Sepp, jeg har fundet den mystiske ø. Hvis I så frøet, så vil I forstå alt. Se her. For at finde vejen til den mystiske ø, skal man først forbi de grusomme pirater. Giv os jeres guld eller juveler, eller vi dræber jer! Den frygtelige sødrage. En frygtelig sødrage! Og det natsorte hav. Ja. Men det er jo bare en dum gammel bog. Den slags skal man ikke tro på.